Jeg kan dække front deres venstre trap. Jeg er ude i... på der nu. Jeg er sammen med baller. Det er side stairs. Ej, to hver til trap. 2, kom nu. Fuck et headshot. Kom op, Lund. Nej, de kommer ikke op, de står bare. Ej, jeg har lige smidt en nade, Bose. Hvor ser det ud i side stairs, Alex? Der er 2. Ej, jeg Dør over, mand. En over i højre side herovre. Hvor det laggede, mand. Er du sindssyg, mand? Jeg har fået en væk med kommer... i midten. De piker meget derude i... B blinker, gutter. B blinker. Ja, sorry, jeg fik sindssygt meget lag spike lige der, så jeg døde. Jeg står lige om bagved Lund der til højre, ja. Han er også... De står 3 lige på sidestairs, lol. Kan I kaste nades ned sidestairs? Hallo, mand. Bremsen til. Pas på bag selvpiller. Der er 3 der. Jeg tager nu. Kan I ikke gøre en af stå der, lad være dø for helvede. Jamen, gå ned, rundt om, ned. Ja, jeg fik 2 af dem. Jeg var rundt om. Så er der en rulle. Rulle, der er 4, mand. Rulle, Ulf, det fik jeg på De nader stadig i sidestairs. Hvem har center backstairs? Der er ikke nogen, der har backstairs, mand. Kom nu væk, kom nu væk. Jeg er med dig, Baller. Ja, det er sgu ikke i orden, gutter. Alle har forladt Nej, den. det jeg har den her. Jeg går ned og Jeg løber tilbage til backstairs. Du har alle backstairs. Theo, måske kunne rykke den der tuks Prøv at lave til... et træk sammen, gutter. Prøv at lave en Hvor- bølge. Hvor er den han Er fokus? der ikke nogen, der dækker midt? Det var 3, tror jeg. Så hvis du rykker 1000 frem hen til den anden elevator, jeg vil kalde. Ja, fra. Så er det ikke nødvendigt med andet end en der, så vi ser, når de kommer der. Hvor langt frem var du her? Skal vi kappe den, eller? Ja, lad os tage lortet, Det er lige så godt. Okay. Wow, shit. Oj. Ja, sorry. Og vi har styr på flankerne, ikke også, gutter? Jeg har venstre. Ind i center. Og de forreste trapper blok, ikke også? Ja, jeg har det. Jeg holder mig limbo. Jeg har kraftigt med rammer, mand. Ej! Au! De står 2 i højre side. Fuck, der er mange emner. Shit, der får den rulle. Og så Baller, Du står 14 af dem. Hvis det her det er bare Public Metro 4 player 500 tickets. Kæft, mand. Nej, hvad er det her kloster? Fuck, mand. Har vi nogen over til at holde venstre side? Venstre side Ja, vi har venstre. Sådan. Kan du ikke lige smide en madpakke på så? Nej. Jeg er derude. Ui. What the fuck? De kommer igennem Dem laver man tror nok. jeg. Få ind, Nej! løb væk, løb væk. Der er clear nu. Oh, fuck! Kom så bare nade dem, nade dem. Hold den ned. Åh, Seo, du er flabet, hvis du får dem nu. Kom så, der er åben. Venstre. Ja, vi er helt frem nu. Man må da håbe, at Clanbase, men de ser her, hvorfor der skal tillades smoke. Smoke vil ikke hjælpe noget. Altså, måske ikke lige vil det hjælpe det her hold så meget, men sådan... Enemy soldier spotted. Over. Lad mig ligge, jeg er færdig med armor, så bare lad mig helt ligge.
your medkit. Til venstre derhen. Der er et par stykker dernede, se herovre. Ja, der var et par stykker. Hvor? Inde, Jesus. de er inde herinde. Herinde. Åh, for sådan. Der er en, der genoplever Seo. Tag ham, tag ham! Det var lige bare en fik mig, mand. Ja. Hvorfor tog du dig så lang tid? Soldier spotted. Over. Jeg kunne ikke lige se ham. Og så ramte jeg ikke sådan, og jeg så stod solen lidt i øst og sådan noget, og jeg havde ikke lige solbrændt. Åh ja. Han er højt, Ole. Balok, jeg løb væk fra dig. Du ligger alene nu. Kom ind. Åh, shit! Åh, ja, okay. Ja, nede, de kommer igennem højre side, lige om 2. Presser ind højre. Jeg trækker mig. Ja. Der er en 2-3-4 mand herude i højre. De er fremme på mit lige nu. Har vi ikke Den baller der gået? ting, man skal hoppe over tongklassen. Med sin rainbow gun. Lund, jeg har det på kamera. Du løber rundt som sniper. Ej, Ej, det var også kom mig. igennem herovre. Ja, jeg vil det godt. Ej, jeg prøvede at genopleve dig. Ej, vi har ikke mod venstre side nu, har vi? Nej, venstre er åben nu. Og Seo er derude, ikke? Jeg har lige clearet, de kommer fra main af igen. Nå, okay. Yeah, I've spotted an enemy soldier. Over. De kører også. Nice safe. Jeg ved, om de forstod, hvad han sagde, ham russeren der. Requesting medic, please. Somebody get me a fucking medic, man. Medic here now. Come on, man. Bare ryk frem ud. Der er en sniper liggende nede bagved. Sniperen er væk. Han er ikke her. Godt spillet, Lund. Slap af. Husk at rose vores diktator. Nej, det er nemlig ikke. Det er sådan en møgssvin, mand. Ej, så dør jeg. Altså, giv mig der noget at skyde på. Så bruger de tagline. Oh no, Ole. Don't shoot! Jeg bliver totalt tilbage, mand. Hvad sker der, mand? Har vi en, der lægger mine? Ja, det er godt. Okay, han blev bollet ham der.